Hej Chief! Hej Charp. Stort tillykke med fødselsdagen. Tusind tak. Ved du, jeg har tænkt på noget. Hvad? Biografbilletter, og jeg tænkte på, at du er med. Selvfølgelig vil jeg da med. Hvad er det for en film? Det er en gyserfilm. Jamen jeg må ikke se gyser jo. Men hvis vi ikke ser en gyserfilm, så bliver vi jo kaldt pattebarn. Det er sgu da lige meget. Fordi vi ved inden godt, hvem vi er selv. Ja, men det gør de andre jo ikke. Nej, men det kan da være fuldstændig lige meget. Er det nok? Vi kan sagtens komme ind. Jamen, så prøver vi lykken, så lad os gå. Ja. Nå, men går vi så, eller hvad? Nej, vi cykler bare. Jamen, så cykler vi jo. Det film det der. Ja, absolut, det tror jeg også. Hvornår kom den ud? Jeg tror, det kommer ud i 2012. Nå, okay. Hvad fanden er det for 2 idioter? Går det på vej? Det ved jeg sgu ikke. Hej, jeg håber bare ikke, du opdaget. Ej, det gør kraftigt med her dag. Det er fandme nederen, når det er sådan en god byggetid, som det er nødt til. Ja. Velkommen, dreng. Jamen, tak, dreng. Nej, tak. Nej, tak. Tror du, der kommer mange ind og ser filmen i dag? Ja, det tror jeg, der gør. Ja. Forhåbentlig. Hvor det er 100 stykker? Ja, måske 1000. Ja, måske. Ja. Vi er heldige. Ja, det er jo en god film. Hej. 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 2 billetter til Psycho. Yes. Anden færreste række. Ja. Får 2 billetter her. Tusind tak. Og lige 20 Fuck, det er fedt, det tilbage. her. Ja, tak. Det skal nok blive sjovt. Ja. Det er super. I må hygge jer. Jo, tak. Ja, tak. I lige måde. 3, 4. Ja, værsgo. Til dig. Til dig. Vi skal nu se Psycho. Ja, det skal vi. Det skal vi. Er I godt klar over, at man skal være 15 år gammel for at se den? Det er vi også. jo også. Hvornår er I født? 1999. Ja, 1999. Værsgo. Tak. Tak. Hey, stop din hand. Ja, nu. Jeg kan ikke komplicere jer. Nu er jeg for salen. Hvis du tjekker den her jakke. Ingolf, Hvad sker der? tjek jakken, der er ikke nogen med Hvad sker der? Det er bare biografen, det her. det. Tror du, jeg har bomber med ind, eller hvad? Der er ikke noget. Du kan gå og gøre det. Hvad har vi her? Det er bare min læbemad. Vær så god. Nyd filmen. I må Tak, have jamen, det var det, tak. I må godt sidde på skødet, siger jeg. Skulle følgen ikke være i farve? Jo,